Til at starte med, så skal vi lave en redegørelse, som er opgave 3 til emne 37. I perioden 1945 til 1985 var der visse problemer ved den sovjetiske økonomi. Sovjetunionen havde før ført planøkonomi, som var den her forudsætning for, at der ligesom skulle skabes et klasseløst og socialistisk samfund. Og planøkonomi var det her, som gik ud på, at produktionen foregik efter en plan, som var udarbejdet af staten, så der ikke skete en overproduktion af de varer, der blev produceret, og samtidig var med til at garantere arbejde til alle arbejderne. Men som nævnt, så var der nogle problemer. Det første problem var selve planøkonomien i sig selv, da den her detaljerede planlægning af de enkelte virksomheder var ekstremt uoverskueligt i det her nye, moderne industrisamfund. På den måde kan man sige, at virkeligheden i den enkelte virksomhed ofte ikke stemte overens med de faktuelle tal, som der blev udgivet, og i den forbindelse satte virksomhederne ofte kravene så lave, at de ligesom var lette at overholde, hvilket medførte, at der var en lav produktion. Der var dog også andre problemer, og et af de andre problemer var reparation, vedligeholdelse og service af de maskiner, som var i produktionen. For der var i lange perioder, hvor maskinerne på den ene eller anden måde var ineffektive. Hvilket man ligesom, vi har prøvet at illustrere med det her billede heroppe. Og det kan så også hænge sammen med det tredje problem, som der var med den sovjetiske økonomi, som var det her problem med arbejdernes moral, altså deres arbejdsmoral i den enkelte virksomhed. For deres arbejdsmoral var meget lav, og det var den blandt andet på grund af deres manglende incitament, som førte til blandt andet pjækkeri, drikkeri, dovenskab osv. Og det sidste og fjerde problem, som der også var angående det her med, at Sovjetunionen forsøgte at blive en supermagt i samme udstrækning som USA. Men det var dog en meget svær opgave for Sovjetunionen, grundet at de havde en meget dårligere økonomi end USA. Det var faktisk så svær en opgave, at da vi når 1980'erne med indsættelsen af Ronald Reagan, som øger den militære styrke i USA, bliver det fuldstændig umuligt for Sovjetunionen at prøve at opnå at blive en supermagt på samme niveau som USA. I 1985, altså 5 år efter det lige nævnte, sker der så det, at Mikhail Gorbachev bliver indsat som leder af det sovjetiske kommunistparti. Han bliver indsat, fordi han ligesom skal prøve at løse den her økonomiske krise, som der er, og samtidig også ligesom prøve at ruske lidt op i det forstenede politiske apparat. Han kommer med en løsning, som samlet set kan sammenfattes til slagordene glasnost, som betyder åbenhed, perestroika, som betyder omstrukturering, og demokratisering. Man kan sige, at han vil med andre ord reformere det kommunistiske system. Den her åbenhed, som han så vil have, er dog med til at skabe et nyt problem, som er problemet angående troværdigheden til det legitimerende etpartisystem. For det her etpartisystem ender med at bryde sammen, og som endvidere også fører til, at i 1989 så bliver Folkekongressen dannet, og der er dermed endelig sket et brud med det kommunistiske monopol. Gorbachev han ønsker yderligere ikke at konkurrere med USA i forhold til tidligere, fordi han ligesom har indset, at Sovjetunionen de ikke kan følge med USA's oprustning. Han vil dog i stedet samarbejde med USA og dermed også hele Vesten, hvilket blandt andet ses gennem nogle våbenaftaler, som Sovjetunionen indgår med USA. Den her tilgang, som Gorbachev han ligesom har opfattet af Østeuropa som værende et tegn på svaghed, og derfor mister folk fra satellitstaterne troen på, at Sovjetunionen kan vedligeholde de forskellige pro-kommunistiske regimer i Østeuropa. Inden videre, så 4 år efter det førstnævnte, altså i 1989, der falder de kommunistiske regimer en efter en. Der er for eksempel i september, hvor det polske kommunistparti det overgiver regeringsmagten til Solidaritet. Kort efter det, så bliver der i Ungarn indført flerpartisystem, og som vi så har
illustreret med billedet her, så den 9. november, der falder Berlinmuren, hvor der på den måde bliver en fri passage mellem den østlige og den vestlige del af Berlin. Og så inden videre i et år efter, altså i oktober 1990, der bliver de to tyske stater genforenet. I takt med at regimerne falder, ser de sovjetiske borgere en mulighed for selvstyre og fuld afhængighed. Og i 1990 erklærer de baltiske stater, altså Estland, Letland og Litauen, sin selvstændighed. Deres uafhængighedserklæring accepteres dog ikke af Moskva, og sender Gorbachev, og derfor sender Gorbachev ikke militær ind i de stater. I 1991 forsøger konservative kommunister at afsætte Gorbachev ved et statskup. Dette slår sig fejl, og demokratiet sejrer. Og efterfølgende erklærer flere og flere stater deres uafhængighed fra Sovjetunionen. Så derefter så bliver Sovjetunionen til en række suveræne stater, som for eksempel Rusland, Ukraine, Hvide Rusland, Estland, Letland og Litauen. Og dermed kan man sige, at Sovjetunionen blev skabt gennem militær magt og terror, og dette ændres i takt med Sovjetunionens udvikling til et industrisamfund. Partiets mister troen på deres egne ideologier, og kan derfor ikke vedligeholde deres magtposition. Og dette sammenbrud foregik rimelig fredeligt. USA var nu den eneste supermagt, der dermed både havde økonomisk, militært og kulturelt overlegen, hvilket også er definitionen på en supermagt. Ja, jeg vil nu besvare den analyserende del af den her opgave, og vi har valgt problemstillingen, hvordan var Sovjetunionens situation under Mikhail Gorbachev. Og det første, vi har valgt at kigge på, det er Ruslands bruttonationalprodukt sammenlignet med USA, hvor vi kan se, at siden 1950, der har det været signifikant lavere, men i 1990, der er det endnu lavere end sammenlignet med 1950, hvor at forskellen var omkring 7.000 US dollars, hvor det i 1990 er omkring cirka 17.000 US dollars. Så det bruttonationalprodukt er stigende forskelligt mellem USA og Sovjetunionen. Den næste tekst, jeg vil tage hul på, er Gorbachevs forsvarelse af perestrojka og nytænkning i sovjetisk politik fra 1987. Og den her tekst, det er en offentlig institutionstekst, og den er lige relevant, fordi at den er fra samtiden, og så får vi også igennem den her tekst indsigt i Sovjets offentlige standpunkt omkring deres politik fremad. Og det første citat, vi har taget, det er fra starten af teksten, hvor der står fremstilling af virkeligheden i Brezhnev-perioden, så var den tidligere præsident, som problemløst gav bagslag. Der opstod en kløft mellem ord og handling, og det affødte offentlig passivitet og mistillid til de proklamerende slagord. Det er forståeligt, at man i denne situation begyndte at miste tilliden. Og det her, det er Gorbachevs forsvarelse af, hvorfor at hans reformationer af det sovjetiske system var nødvendigt, fordi at han lige netop så alle de her problemer i det tidligere system. Et andet sted, hvor at Gorbachev han forsvarer sine handlinger, det er lidt senere i teksten, eller i talen, hvor han siger, jeg tror, at det er sagt det nok, at man kan forestille sig, hvor alvorlig situationen var i forskellige sfærer af samfundet, og hvor nødvendigt de dybdegående forandringer var. Partiet viste sig at være i besiddelse af de kræfter og det mod, der skulle til for nøgternt at vurdere situationen og erkende nødvendigheden af dybdegående forandringer og omlæggelse. Så her endnu en gang, der forsvarer han ligesom, hvorfor det er, at partiet under hans ledelse har gået ind og lavet de her reformer af det sovjetiske system. Og samtidig så roser han også sig selv og partiet for at have modet til at gå ind og lave de her ændringer. Og lige netop de forandringer, som Mikhail Gorbachev og partiet ønsker at indføre i Sovjetunionen, dem kommer han ind på til sidst i talen. De vigtigste dybtliggende reserver befinder sig som bekendt et andet sted. I en grundig strukturel omlægning af økonomien, genopbygning af dens materielle base, i nye teknologiske metoder, ændringer af investeringspolitikken og et højt niveau i styringssystemerne.
Alt det skal integreres i det allervigtigste, i fremskyndelse af videnskabelige og teknologiske fremskridt. Og det er ligesom de her reformer, som han ønsker at indføre, på den måde føre Sovjetunionen imod et mere videnskabeligt og teknologisk land. En anden tekst fra samtiden, det er en fortrolig tekst fra Gorbachev om de terrors fremtid til den østtyske leder Egon Krenz. Og denne tekst, det er en fortrolig institutionstekst fra samtiden, som er brugbar i det, at den giver indblik i de overvejelser, som Gorbachev har gjort sig om DDR og Østtysklands fremtid. I denne tekst, der roser han også Sovjetunionens fremgangsmåde og fastholder, at han mener, at det er den, de skal blive ved med at fastholde fremover. Han siger, jeg tror, at vi indtil nu har haft den korrekte politik, at vi har stået fast bag samme eksistensen af 2 tyske stater, og som resultat heraf er der sket en omfattende international anerkendelse af DDR, og at vi har indgået Moskva-traktaten og dermed fremmet Helsinki-processen. Derfor skal vi fortsat følge denne kurs. Så her der reflekterer han over, hvad at DDR lige netop har opnået ved at stå fast bag den her samme eksistens af 2 separate tyske stater. Senere der giver han også et indblik i, hvad han mener er den bedste politik fremad for Sovjetunionen. Han siger, at derfor vil jeg gentage, at den bedste politik er nu at fortsætte den samme linje i det tyske spørgsmål, som vi har fulgt til nu. Forresten så er Willy Brandt også af den mening, at han tror, at DDR's eksistens er en stor sejr for socialismen, selvom han har sin egen opfattelse af socialismen. Til slut så sammenfatter Gorbachev også problemet over for Egon Krenz, hvor han siger, behovet for menneskelige forbindelser forudsætter normale forbindelser mellem DDR og Forbundsrepublikken. I skal ikke ødelægge jeres forbindelser til Forbundsrepublikken, men de skal selvfølgelig holdes under kontrol. Og der snakker han om det her med, at de ønsker ikke en komplet genforening af Øst- og Vesttyskland, men samtidig så åbner Gorbachev op over for nye forbindelser til mellem Øst- og Vesttyskland, hvilket begynder den her nedbrydelsesproces, som til sidst kulminerer med Berlinmurens fald og Sovjetunionens opløsning.